Så, det var den sidste. Hvor langt er du? Karl, er det stadigvæk den første? Ja. Karl, så vi bliver jo aldrig færdige. Prøv at se, hvor hurtigt jeg er. Hvordan er det, du ser ud? Du har tape alle steder. Sid nu stille. Vent, Karl, du skal... Hvad skal du? Ej, det gør du ikke, det der, Karl. Magi. Glædelig jul! Så er den klar. Og så et bånd på. Nej. Det var da meget hurtigt. Prøv lige at se, hvor hurtigt jeg var.